Pikachu! Yeah! Wallah habibi Domingos goes. Shall happy Domingos goose. Det her, det er Christians mor. Så I kan der en anden. Han er lækker. Den er rigtig flot. Og det her, det er Counter-Strike Source. Nej, Counter-Strike bare. Fordi jeg har Counter-Strike Source. Man rækker ikke godt til YouTube. Så har jeg Counter-Strike Source. Og Sims, det her det er Sims 3. Det er Counter-Strike Source. Okay. Og det her det er min smukke BMW. Den er en BMW. Mathias. Og så kommer Peter Høs her. Eller habibi du min gudskud. Wow. Og vil I se min lykke ned? Kan I høre? Det er min lykke ned. Kan I godt se? Og det var det.